Hej, jeg hedder Christine Nybo, og den 7. november 2014, der debuterede jeg med min novelle Den forsvundne patient. Den forsvundne patient er en del af en novellesamling sammen med andre, som er sammensat af skuespiller, instruktør og forfatter Ulla Dueholm, og det er synspunkt af bogen. Den forsvundne patient er en børne- og ungdomskrimi, som foregår på et sjællandsk hospital, hvor hovedpersonen Jane bliver indlagt, og hun får nogle venner, som hedder Ivalo, Britt og Jeanette, og hun bliver også gode venner med Rasmus. Rasmus er en dreng, som forsvinder, og hele historien går på, at de skal finde ud af, hvorfor han er forsvundet. Den første gang, vi møder Rasmus, der får de en suppe, som lugter af pap, smager af pap og ligner pap. Den smagte afskyeligt, og Rasmus var en rebel, som insisterede på, at de skal lade være med at spise den, hvis de ikke vil have den. Og efterhånden bliver Rasmus mere og mere apatisk, og han forsvinder en dag. Og det kan pigerne jo egentlig ikke forstå. Så de vil gerne finde ud af, hvorfor han er forsvundet. Og imens de prøver at finde ud af, hvorfor han er forsvundet, så har de en hverdag, hvor de blandt andet kommer i skole. Og Jane, hun er lidt fræk, så hun laver frække tegninger på tavlen, men lærerne gennemskuer hende lige med det samme. Hun er også med til at lukke pædagogen ud af fritidshjemmet og får en skideballe. Og sammen med Jeanette tager hun på weekend, og de begynder så at ringe på døre. Det vil sige, Jane ringer på dørene, for Jeanette kunne ikke gå særlig godt, og hun kunne slet ikke løbe. Så derfor er det Janes opgave at ringe på dørene, og så løber de ellers, som de nu kan. Ham, der egentlig er banditten, han er læge på hospitalet. Han har stort krøllet hår og briller. Og Jane har en episode med ham, hvor at hun ligger og sover. Han gør hende forskrækket ved at sidde ved siden af hendes seng. Og lige pludselig så kravler hun jo så under dynen, for hun vil jo gemme sig og prøve at kigge senere, om han er så væk. Og det gør hun med et øje. For ligesom at finde ud af, hvad der er sket med Rasmus, så får de også besøg af Drago. Drago er Janes hund. En stor dejlig hvid dreng, som passer på en af de andre drengepatienter, som de finder ud af, der også er begyndt at blive lidt mere sløv og apatisk. Og derfor så får de Drago til at passe på ham. Og det gør han. De skal også have slik om aftenen. Det skal børn jo have. Men det må de jo ikke. De må ikke køre ned selv og købe slik om aftenen. Men det er der ikke nogen, der skal stoppe dem i. Så de laver en James Bond-ting, hvor at der er nogen, der holder vagt, og der er en, der kører ned i kørestol, ned til selve kiosken og køber slik til alle sammen. Så hele afdelingen får slik. Selve denne her historie er baseret på virkelige hændelser. Der er ikke nogen patienter, der er forsvundet på den måde der, og hvorfor. Men mange af episoderne er sket i virkeligheden. For eksempel den med suppen har jeg faktisk fået i virkeligheden på et hospital. Var afskyelig. Jeg har været med til at hente slik i kørestol. Jeg har også været den, der lavede de frække tegninger i skolen og blev opdaget. Og den dag i dag kan jeg stadig ikke forstå, hvorfor. Jeg har også været med til at lukke pædagogen ude. Og sikke en skideball vi fik, og vi blev faktisk troet med, så måtte vi ikke komme på weekend. Men det fik vi så lov til alligevel. Den med lægen har jeg også prøvet i virkeligheden. Så derfor så har jeg baseret den på virkelige hændelser, da jeg var indlagt som barn. Mange af personerne i historien har også eksisteret i virkeligheden. For eksempel Ivalo. Ivalo er et navn, jeg selv har taget. For jeg var indlagt med en grønlandsk pige, men jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Jeanette eksisterede i virkeligheden. Britt har også eksisteret i virkeligheden, men det var en barndomsveninde, jeg havde hjemme, hvor jeg boede. Overlæge Hellesen, som bliver nævnt i historien, han eksisterer også i virkeligheden. Han var også overlæge. Rasmus er baseret på en oversygeplejerske, der hed Rasmus, og hun hed Rasmussen, så derfor kalder vi hende for Rasmus. Drago er en hund, der eksisterer i virkeligheden, som er en stor, hvid, dejlig woofer, som netop lægger sig oven på folk i bar kærlighed. Og derfor skulle han selvfølgelig være med, for han passer på børn. Han elsker børn. Og det er simpelthen bare historien om den forsvundne patient, og jeg vil bare sige god fornøjelse.